Så er det godt. Hej YouTube. Hej. Vi har en owner på den her server. Prøv lige at skrive noget. Jeg vil bare lige vise lidt på den, når I skal join serveren. Fordi fordi den er god. Så prøv lige at fortælle, hvad for et spawn det er. Ja, det er spawn for et spil, der hedder World of Warcraft. Og den hedder Warcraft. Altså, serveren. Mit pet, det er dig. Nej, det er rigtigt. Og man kan skrive skråstreg pet, og så det, man vil have. Ja. En AFK room. Da-da-da-dam. La-la-la-la-la-la-la-la. Trululululu. Så. Ja, jeg viser lige lidt rundt på den. Da-da-da. Se, der er den rigtige. Se. Han er flot. Så det... Det er en flot ting. Eller ikke en ting, det er en flot en af mig. En statue. Har du ikke også en YouTube-kanal, Jacob? Nej, ikke endnu, men snart. Ja, eller jo, jeg har faktisk en, men det var der ingen af os, der vidste hjemme hos os. Okay, men Hvis jeg ikke engang selv. YouTube, jeg lægger IP'en i beskrivelsen, så kan I join den. Og husk, join. Ligger nede i beskrivelsen. Join den, så vil I få en hel Minecraft-oplevelse. Så vil I få verdens bedste Minecraft. Da-da-da-dam. Da-da-da-dam. Dam, da-da-dam, dam, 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 da-da-dam, dam. Der var godt nok mange dam. Da-dam, dam, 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 dam. Men det skal man også gøre, når man lyder sådan da-da-da-dam, dam, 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 dam. Ja. Jamen, Eller skal vi spille videre? Shit. Eller skal vi spille videre? Ja, jeg er lige glad. Okay. Eller så tror jeg bare, vi holder nu, og så laver vi en anden dag, hvor vi kan spille Let's Play. Det var en god idé. Ja, det var en god idé. Ses YouTube. Godt. Farvel. Ses.